dyr, der siger? Ja. Ja, ja, det er rigtigt. Tryk på det dyr, der siger. Nej. Mange småbørnsprogrammer er i dag læringsprogrammer eller læringsapps. De handler for eksempel om, at man skal finde det rigtige ord, det rigtige tal eller den rigtige ting. Programmerne giver mulighed for tidligt at arbejde med bogstavs- og talgenkendelse. Tidligere benyttede man først og fremmest spil som for eksempel Pixeline i daginstitutionerne. Man havde spil installeret på en computer, ofte en stationær computer, der så kunne stå over hjørnet, og børnene kunne på skift tilgå den her computer. I dag benytter man først og fremmest læringsprogrammer og apps på iPad'en. Og netop det, at iPad'en bliver benyttet i daginstitutionerne, har gjort, at det er blevet mere let tilgængeligt. Man kan nu se, at der i højere og højere grad bliver benyttet digitale medier i daginstitutionerne. Mange læringsprogrammer benytter det, man kan betegne som en lidt skolastisk læring, og har egentlig et skoleforberedende fokus. Krokodille, krokodille, mund, hånd, øje, tunge, Oscar ser en mund. Nu ser Oscar en hånd. Med herligt ørmende fiskeben. Læringsprogrammer benyttes også i skolen. Der findes programmer til alle klassetrin i skolen. Der kan være meget stor forskel på kompleksiteten af de her læringsprogrammer, og også hvilke muligheder der er for selv at være skabende. Og det er klart, at det er noget, man bør have med sig i sine overvejelser om, hvordan man skal benytte de enkelte programmer. Programmer til de ældre børn kan på nogen måde minde meget om de første læringsprogrammer, børnene har stiftet bekendtskab med. De her, der de blot overført til et andet sprog, for eksempel, så man på den måde får indlært et nyt sprog, ligesom man fik indlært sit modersmål. Reading, bouncing, sleeping, crawling, bathing, standing. Læringsprogrammer kan give mulighed for mange gentagelser, men det man kan sige er, at der selvfølgelig er en begrænset fleksibilitet i forhold til den enkelte og til situationen. Læringsprogrammer findes i langt de fleste fag, der udbydes i den danske folkeskole.